Puha. Så skal der sort. Og det bliver der. Og det var nummer 8, af nummer 6. Peter Jakob. For gang skyld indblottelse i det danske midterforsvar. Og her efter 18 minutter i anden halvleg, Bulgarsk føring på 1-0. Eller dagen, der spurgte Lars Olsen havde været, men han tog chancen, som en libero eller skiberen egentlig skal gøre, hvis en bulgar er fik lidt længere ude at rykke frem. Men her var det nok lidt af en satsning, fordi han blottede sig i salen. Det er deres kontraspil i første halvleg i Bulgarien nu. Det var det flot mål, det der. Oplægget i hvert fald mladden op. Og målscorer igen, Ratkov, Sirakov. Herlig lille tip med føden op til Ratkov fra Mladenov. Og så et kanonskud uden chance for Ole Kvist. 2-0 til Bulgarerne, ja, hvor der mangler 13 minutter, godt og vel. Det kan vi godt nyde igen. Så chippet lige hen til ham, og så Pau. Bulgarsk frispark her. På Gettoff. Favoritposition, favoritdistance. Og igen lød dommeren frisparket tag faktisk, inden han havde fløjtet på samme måde som ved det første bulgarske mål. Og nummer 17, Meliskov, tror jeg udnyttede chancen. Muren er slet ikke på plads. Kameraet heller ikke. Der sparkede fra Gæstrup. Falder. Men i hvert fald, Stig Frederiksson har anerkendt målet. Og 3-0 til